Hvorfor skulle de ikke have pizza? Okay, der kommer jeg på dig. Hvordan var processen? Hvad lavede du? Det er dejligt. Det er dejligt. Kan du mærke det, Ajo? Har du set dem i dag? Hold op. Det er dejligt. Ja, altså virkelig. Nej, han er her ikke. Han er her ikke. Han er overhovedet ikke. Hvis jeg siger, når jeg bliver 2020. Det er dejligt. Så du er. Det er sådan nok ærgerligt at holde rødt. Bare hvis du var gul.